ser du? Whoa. Interview. Still alive? I don't know. Maybe. Pretty good. You can drop some nukes on LA. Look your mama. I bet they can't even make it to Australia. Oh! They call me incompetent. That's exactly what they said about me when I scored this stupid and incompetent. You're handsome, competent, suave. How dare they? I pretend like he's hopeful. Hvornår skal I ned og lave mad igen? Vi skal lave mad om 25 minutter. Vi skal ned og lave vores grillsner er færdige. Hey, how you doing? I kan godt gå ud og spille lidt fodbold, hvis I Jeg kan godt. Jeg vil da sige, at vi skal baskettricks. Den er ikke bedre, han bare sådan det. Vi spiller bare til 3'er. Nej, målet er på chancen nu. Nej, målet er på 1. Ja, det er klart det her. Jeg skal klippe det fra. Ah! Det er klassisk, den der knap bold, mand. Giv mig lige, Jesper. Giv mig en, Jesper. Hvorfor sætter du det på? Hvor er jeg så? Hvor meget skal det være på? Det ved jeg ikke. Har I en Oscar? Må vi ligesom kigge? Den er selvfølgelig reddet over lige der, hvor det står. Super. Bagsiden står ikke. En eller anden, der hedder en inventar. Hvornår er I så fri i dag? Vi har fri klokken 2, cirka. Skal jeg lave andet end den der? Jeg skal nok også lave et brød, vi kan tage med hjem. En stor brød. Fedt. Vi har også en flisnegl. Ærlig hønsnegl. Vi er færdige med den så. Skal jeg snegle ind nu? Ja, vi mangler lidt til at vaske op. Jeg er ikke jakker. Prøv at se her. Han, der har opvasken, nu tager det. Se igen, det går af. Fucking lort. Tag dig lige sammen, hvorfor er det, jeg skal have den? Hvor irriterende. Gør du det? Hvorfor laver du? Jeg skal lige have de her. Tag dig sammen. Du ikke være håndmodel? Kan du ikke bare holde den her? Tag den. Har I mere ost? Tag nu en, Jesper. Fuck sake. Jakob, hvad er I så gang i nu? Nu vælger vi nu vælger vi kældesnegle. Så skifter vi til at tage en. Jamen, vi har magter ikke bunden falder sammen. Han bliver som en dansker igen. Er det rigtigt? Der er for meget remonce i. Hvordan smager de? Hvad er det for morgen? Var det godt? Det her. Hvad skal vi så nu? Nu skal vi hjem. Vi starter af, jeg skal til træning. Okay. Så ses vi derhjemme. Og så nu. Ja. Hvad gør du så nu, når du kommer hjem? Hvad så det første, du gør? Det første jeg gør, så tænder jeg for fjernsynet, og jeg laver lektier først, og så tænder jeg for min fjernsyn. Yes. Og når det er gjort, så hvad så? Så kl. 4, så går jeg ud og laver noget mad, og så tager jeg noget træningstøj på, og så cykler jeg til træning kl. 4:30. Fedt. Ja. Yeah.